Jo, lad os lige tage et hurtigt kig på Ratchet & Clank Rift Apart. Jeg sætter den her graphics mode til performance, så jeg kommer til at have 60 frames i stedet for at gå efter for raytracing og sådan nogle ting. Oi, det er også det er Ratchet. Det er ham gutten, man spiller. Celebration for us? I mean, we haven't done anything heroic in years. What if everyone thinks we're washed up? Oh, what if we are washed up? Luckily, we will not need to perform any heroics. Unless you count smiling and waving. Vi bliver fejret, vi bliver hyldet. Right. Fordi vi er super goddamn bedste helte. Ja, det er noget af en ceremoni. Så vi er jo superstjerner. Ja, der kommer ikke til at gå noget som helst galt. Det kan jeg lige love jer for. Skal jeg gå hen og samle den her wrench op, som er en slåvåben. Ui! Jeg kommer ud og flyve. En surprise gift! Jeg får en gave! Must he tell the entire galaxy? Fra min lille robotven. For what? Oh, you will see. It is awaiting us at the front of the parade route. Well, we better get on then. Skal jeg gøre noget her? Nej, jeg skal nok bare videre. Swing wrench. Nej, en konfetti kanon! Double jump. Jump slow. Nå, det var også det, jeg skulle. Jeg var bare i gang med at slå ting. De her elevatorplatforme her. Dem sådan kunne jeg fandme godt tænke mig i virkeligheden. Hvad skal jeg så? Åh, jeg kan kaste med den. There we go. Det er sygt. Våben! Skyd! Nå, det var en del nemmere, end jeg troede. Ah, okay. Er det meningen, at det skal være her? Nej, så siger vores lille robotven der, at han tror sgu ikke, det er en del af showet. Det tror jeg, du har ret i, lille gut. Ny platform! Wow! Åh! Det var sygt. Det her spil, det er faktisk lavet af dem, der har lavet Spider-Man. Så der, jeg vil gætte på, at der kommer til at ske nogle rimelig syge ting. For selvom jeg ikke har set meget på det, så har jeg set nogle trailersne, hvor der sker noget. Helt vildt. Ja, sådan noget som det her. Okay, vi har magnetiske sko på nu. Sådan der, og så... Hvad var det? Åh, okay, det var bare skud. Så viste den mig, hvordan jeg kunne skifte side. Det behøver jeg. Tether shot. Det er sådan en lille zip-hook, eller hvad fanden man nu lige kalder det. Ej, du skal da ikke skyde ballongerne! Wow! Kom jeg lige til at lave et hul i den? Wow! Altså, jeg synes ikke, det er i orden, de bare ødelægger min ceremoni. Ja, så er det lige Clank, man har på rygsækken der. Ja, de her gutter, de har ikke en chance. Jeg er yderst professional. Åh, for satan, der var et hul i! Er det for sent at tage tilbage, hvad jeg sagde? De her gutter, de har ikke en chance. Jeg er god nok til at hoppe i et hul med vilje lige nu. Ja, det gør jeg med vilje. Stop det! Hold X to glide down, okay. Sådan. Ja, nu skal de alle sammen bare dø i dem her. Ja, og det er hvad du får. Og dig, det er hvad du får. Nu skal du lige dø. Du er død. Det var fedt, sådan en lille sidelands hop, så jeg ikke blev ramt. Ah. Uden af dig. Uden af dig, dog. Ud! Okay, så den der, den skal dø. Men hvordan? Skal jeg bare blive ved med at skyde på den? Det gætter jeg på. Ja.
Slow motion. Sådan. Hvor er en platform her? Og platform. Ja, hvad skal der så ske nu? Kind is lost in another dimension. Ah. Receive a mysterious gift from Claire. Den type gut jeg er, de sidder fast i en anden dimension. I had a speech prepared, but considering that our event seems to be under assault, I will cut to the chase. Ratchet, I do not know where I would be without you. You are my closest friend, my teammate, and you have given up a lot to. I have repaired the dimensionator, So you can travel through dimensions and find your family. Og en dimensionator, lige hvad jeg altid har ønsket mig. Hallo? Det skulle da min. Vent til din egen fødselsdag. Så blev den joinket. What do you want, Nefarious? Yes! Du bruger den ikke. Fy! Pis. Det bliver nok ikke så godt. No! Can't anyone print instruction manuals anymore? Instruktioner. Kæft, han er dårlig til at flyve, egentlig. Eller var det meningen, det der? Var det meningen, han ville tage den kæmpe store ballon med? Det tror jeg sgu ikke, det var. Nej, det var det altså ikke, fordi nu har han stjålet en Dimensionator. Jeg er rimelig sikker på, at han er ligeglad med en ballon. Nå! Og det ser sygt ud. Se, det her, det er fedt. Så kan jeg slide fra side til side her. Øj, det er godt lavet. Det var det der med, at de... Det lavede det samme som at lave et Spider-Man, så der er sådan nogle ting her. Øj. Easy kill. Du er også død. Hvad gør den? Og den skød fyrværkeri afsted på ham. Oj. Den er ikke god, den her. Det her, det dør man af. Og så er jeg død. Game over. I should have known Nefarious would try something like this. Don't beat yourself up. This will be just like old times. Come on. It looks like Nefarious landed somewhere near the train station. Alright, so we should go and find him. Mrs. Zircon, we should grab a weapon. Need a weapon? Mrs. Zircon has it all. Oi, så det er sådan en købegud, hvor man lige kan købe nogle våben. Hvad skal vi have? Den der har vi allerede. Det er håndpistolen, vi bruger lige nu. The Enforcer, eller Shatterbomb. Okay, så det er en handske, der kaster med bomber. Hvad er den anden? Oh, den vil jeg have. Jeg behøver ikke at se mere af den. Ja, tak. Oj. Er det lige nogen at teste med nye våben på, det der? Der skal testes! Nå, okay, det er sådan lidt mere en shotgun. Så kan jeg gå herind og skifte til burst pistol, hvis jeg har lyst. Men jeg bliver ved med at bruge den shotgun der. Den er hyggelig. For satan! Så kom! Doggies! Shotgunen er for god. Jeg er løbet tør for skud. Så skal jeg tilbage til den ikke så gode. Indtil jeg finder nogen skud, vel? De er jo i kasserne rundt omkring, det skal jeg da huske at gøre. Heroppe er der skud. Har jeg skud nu? Ja, lige præcis. Okay, fedt.
Undskyld mig, er det her, jeg skulle stå? Jeg hørte ikke lige efter. Er det herovre? Åh, det er derovre. Okay, fint. Okay, jeg dodger lige nogle skud her. Åh, okay, det gør jeg ikke. Put down the Dimensionator, Nefarious. Put down the Dimensionator. Yeah, right. Today, you will see what losing feels like. Spoiler, it's exhausting. As soon as I figure out these stupid coordinates... Say goodbye! Hey! Oh, nej. What did you do? Ja, det var ikke så godt, da. Ja, det var satme ikke godt, da. What just happened? We may have a slight problem. Nu er der blevet åbnet til alle mulige andre dimensioner. The rifts are reacting to the face quartz in your glove. Try pointing it at one of them. Rift tether. Oh! Ja, det var cool. Kan jeg så lige lave sådan en der? Zup, så er jeg heroppe. Hold da kæft, det ser fedt ud. Hvad gør der, hvis nu jeg gør det på den der? Det kan jeg ikke. Kan jeg skyde op i den? Nej, det kan jeg heller ikke. Man skal teste gutter, det skal man. Jeg kan ikke gå ved det. Ej, hov. Shotgun. Shotgun. For satan. Du skal ikke bare stå der og plukke. Heller ikke dig. Ja, shotgun, den er sindssyg. Vi kan også lige nogle nye skud der. Oh. Oh, what? Kan jeg åbne dem her? Nej. Som sagt, der skal alt testes. Jeg bliver nødt til det. Der var en dinosaur, der gik forbi herud. Wow! Der kommer klamme dyr fra en anden dimension. Hey, idiot. Okay, videre. Ja, der vil der godt nok komme til at lave en lille fejl med at lave den der til. Alright, så behøver jeg ikke tænke på dem. Åh! Nefarious' ship! We've gotta find a way up there! The taxis leaving from that stand are driving right by him. Okay, det ser sygt ud. Det er godt lavet med alle de små ting der. Oh, hey. Zup. Det ser vildt fedt ud, når man gør det der. Hvor skal vi så hen? Åh, der er han. Damn. Oh, hey. Jeg lagde ikke lige mærke til, at du var en ond gut. Han smadrer den, den her. Wow! Oh, det ser altså bare vildt ud, det gør. Især nu. Oh, hey, vi kan købe en ny våben. Ja, er det så værd at købe den? Ja, jeg køber den. Det var bare mere, om jeg skulle spare pengene. Så jeg havde nogle penge senere, men nu må jeg nok heller lige få købt nogle våben, så jeg har en masse... Whoopsie, whoopsie. Hvor er vi sådan her i stedet? Yep, den virker. Den er faktisk også sindssyg. Okay, hvad sker der, hvis jeg hopper til den der nu? Okay, det er bare sådan, at jeg kan hoppe rundt, så de ikke kan ramme mig lige så godt. Skifter jeg lige shotgun igen. Og smadrer de her bokses her, det er vigtigt. Og så, man, skal du have en lille bombe? Er vi good? Hvad er det? Ej, der er lidt flere. Der er lige noget slow motion, fordi vi levelede op. Ej, der er mange nu. Hold da kæft, der skal nogle bomber til. Og de virker bare, de gør. Nej, jeg har ikke flere skud.
Der er ikke flere bomber, hedder den nok mere. Så har jeg heller ikke flere skud til den. Jeg skal lige huske at samle skud op. Nu går jeg sådan set videre alligevel, men der burde ligge skud der et sted. Okay, det ser ud til, at han har nogle rimelig onde miniguns på der. Nope, det er laserguns. Okay, jeg skal bare dobbeltjump rundt om hans skud og sådan noget. Kan jeg smide nogle bomber på det? Ja, det kan jeg. Au, for satan! Jeg skynder mig bare kaste løs, imens jeg stadig har dem her. Åh, nej. Det gør jeg ikke, fordi nu smutter han ud. Hey, kan jeg tage til dem der? Nope. Han har åbnet en dimension ind til alle mulige mærkelige frøer. Undskyld mig, jeg skal lige have noget loot. Så kan vi snakke om det bagefter, kan vi ikke det? Okay, se, så kan jeg bruge den der til lige at... Til lige at komme væk fra det der, men så skyder han jo selvfølgelig bare her i stedet. Hvad var det? For satan! Okay, jeg skal lige have tjekket, om jeg fik nogle nye bomber. Det gjorde jeg. Så skal der bare kastes løs. Nope. Åh, for satan. Pis, nu er han længere ude igen. Skynder mig lige at skyde lidt på ham, før de der de kommer. Hed for satan, hvad skulle det nu forestille at være? Jeg spammer bare fuld smadret. Alright, lad mig prøve at se om shotgunen har den range der. Kan den skyde så langt, skader jeg ham? Ja, jeg skader ham meget lidt da. For fanden. Nå, jeg levelede shotgunen op. Jeg ved hvad det gør. Jeg levelede våben op. Måske kan man upgrade dem en lille smule. Der er nogle satans missiler, der skal væk der. Pis. Har jeg nogle bomber igen? Ja, jeg har så. De var gode. Ja, de skadede meget. De skadede sådan 5 eller sådan noget. Sådan der. Ja. Okay. Wow, det er så sygt ud. Wow. What? Nej, hov for satan, jeg skal være klar til at hoppe. Jeg står bare og kigger rundt sådan, wow, det ser nice ud. Wow. Okay, det er cool. Oh, var det meningen? Ja. Okay, det er fandme godt lavet, mand. Vi hopper bare ind imellem dimensioner. Hey! En piratdimension! Okay, jeg var ikke lige klar på, at jeg skulle skyde. Jeg tænkte nok, at jeg skulle skyde dem der. Wow, det var fandme cool, mand. This is the part where you lose. Så han prøver at sende os ind i en dimension, hvor han altid vinder. Men jeg er ikke helt sikker på, om det virkede. Okay, har vi lige sprængt den planet i luften? Jeg tror, Clank, vores lille robot, der lige kom til at lave den der Riftinator, eller Dimensionator, en tak for stærk. Okay, det er enten meningen, at det er Ratchet i en anden dimension,
hvor Ratchet bare er en kvinde, og så bla bla bla. Eller er det bare den samme art som Ratchet? Har han vundet? Det var da ikke så smart med den skide Dimensionator. You have returned early from your conquest. Yes, Emperor. Han er Emperor her. Okay. Ondskab vandt. GG så. Ha ha ha.